Jeg tror aldrig, jeg har været så nervøs før. Nu skal jeg fortælle jer en historie, som egentlig aldrig var meningen skulle komme frem i lyset. De sidste par mange måneder har jeg tænkt meget over, om det her egentlig også er den rigtige beslutning på sigt. Men efter at jeg har set flere af mine kollegaer åbne op om det, har jeg besluttet mig for at gøre det samme. For satan. Jeg deler rigtig mange ting på internettet, og det her er en ting, som betyder rigtig meget for mig. En meget personlig ting. Jeg har vidst i mange år, rigtig mange år, at jeg er til fyre. Ja, I hørte rigtigt. Jeg er også gay. Det var det, jeg vil fortælle. Hej. Først vil jeg lige sige, at jeg har det fantastisk med min seksualitet. Jeg tænker ikke så meget over den. Og jeg ser den egentlig ikke som noget særligt eller problematisk. Jeg skammer mig ikke over min seksualitet, som jeg har gjort før. Det er der ingen, der burde gøre. Jeg er rigtig bange. Jeg ved, at nogen vil se negativt på det her. Det her kan ændre alt for mig. Men det burde det ikke gøre. Det er derfor, at jeg laver den her video. Jeg er stadig den samme Morten. Det her er bare en ny information om mig. Jeg har i mine tidligere teenageår selvfølgelig været meget forvirret om det her med, at jeg tændte på fyre. Er det bare en periode i mit liv? Nogle fjollede tanker? Er det noget, der bare forsvinder sig selv, når jeg har fundet den rigtige pige? Jeg var rigtig bange for ordet gay. Det var et ord, som jeg også selv brugte i jokes, og ja, for ikke at vække mistanke. Det her var den mørkeste hemmelighed. Det var min hemmelighed, og den havde jeg besluttet mig for, den skulle jeg have resten af mit liv. En hemmelighed, der skulle være en hemmelighed for altid. Jeg prøvede at glemme hemmeligheden, tvang mig selv til at være sammen med piger. Folk begyndte jo pludselig at få kærester, og jeg tænkte, jeg må også i gang. Jeg har mødt rigtig mange søde piger, men seksuelt var det jo naturligt ikke det, jeg tændte på. Jeg kom med mange undskyldninger til, hvorfor jeg ikke lige var klar til det, man nu gør, når man har flyttet et stykke tid. Jeg er rigtig dårlig samvittighed over at have såret de her piger. Nu ved jeg hvorfor. Så for 2 år siden spurgte jeg mig selv. Ej. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg græder. Okay, hvad fuck sker der, mand? Det havde jeg ikke set komme. Altså, jeg har det skide godt. Så jeg spurgte mig selv for 2 år siden. Kan jeg skjule min seksualitet og leve med, at måske aldrig nogensinde kunne finde kærligheden og være glad og lykkelig? Selvfølgelig kunne jeg ikke det. Det blev et for hårdt pres at leve som den, jeg ikke er. Som 17-årig ramte jeg bunden. Jeg sad stort set alle aftener og græd mig i søvn. Jeg havde nu endelig indset, okay, jeg er gay, og jeg kunne ikke holde ud og holde på min hemmelighed mere. Men jeg havde rigtig svært ved at få modet til at kunne springe ud. Jeg sad og så alle springe ud videoer på YouTube. Jeg tænkte, hold nu kæft, hvor er de modige. Men jeg kunne ikke få mig selv til det. Først da jeg så min ven Nikolaj springe ud på landsdækkende TV, slog det klik for mig. Han var glad og skammede ikke over sig selv. Og hvis han kunne, så kunne jeg også. Derfor besluttede jeg mig i julen 2016. Nu er det slut. Nu vil jeg være mig selv. Jeg havde tænkt rigtig meget over situationen. Om at jeg måske ikke vil blive accepteret af min familie og mine venner. Så jeg accepterede, at jeg måske skulle kunne leve mit eget liv uden mine venner og families opbakning og støtte. Det lyder hårdt. Og det var det også. Den periode med de tanker har nok været den værste tid i mit liv. Jeg boede på det tidspunkt i Haderslev, hvor jeg ringede til min mor. Hvor det eneste, jeg kunne, var bare at græde. Jeg sagde, jeg kommer hjem til jer lige om lidt, hvor jeg skal fortælle jer en nyhed. Jeg var mega bange. Men nu skulle det altså ske. Jeg kunne ikke fortsætte mit liv, som det var. Jeg vidste ikke, hvordan det ville blive taget imod, om jeg overhovedet var en del af familien bagefter. Jeg husker ikke så meget køreturen hjem til mine forældre. Men jeg husker, at jeg holdt for rødt. Og jeg tænkte, måske jeg bare skulle køre ind i 3. Det hele ville bare være meget nemmere. Heldigvis gik det rigtig godt. Jeg fortalte det med det samme til mine forældre, da jeg ankom. Hele min krop rystede. Og jeg var totalt grædefærdig. Og mine forældre blev faktisk lettet, da jeg sagde det. Min mor sagde, var det bare det? Vi troede, du kom for at fortælle os noget, der var langt mere alvorligt. Og nu, når jeg tænker tilbage på det, er det jo helt åndssvagt, at jeg troede, at min mor og far ville ikke have mig som søn mere. Følelsen af lettelse
efter jeg sprang ud, kan ikke beskrives. Jeg følte mig som et nyfødt menneske, og jeg kunne nu endelig være den person, som jeg har gemt og skjult væk i alle de år. Jeg gik fra at være en trist, deprimeret dreng, til at være verdens gladeste dreng. Jeg har fået et rigtig godt forhold til mine forældre siden. Jeg har sprunget ud for rigtig mange mennesker i mit bekendtskabskreds i de sidste 2 år, uden problemer, hvilket har været fantastisk. Men jeg aftalte med mig selv, at det her er en ting, som er irrelevant for jer. Indtil nu, selvom jeg sprang ud for 2 år siden, føler jeg stadig, at jeg skal lyve igen og igen, når man for eksempel kommer ind på emner som kærlighed og kærester. Jeg håber virkelig, at det her er min sidste gang, jeg skal springe ud, fordi det er ikke sjovt, og det er mærkeligt. Det er mærkeligt, at jeg skal gøre det, fordi egentlig rager det jo folk ikke noget. Der er måske nogen af jer, der sidder derude og har de tanker, som jeg også har haft, og som heller ikke tør at leve og stå ved den person, man er. Og til jer vil jeg bare sige, at jeg har fundet ud af efterfølgende, at jeg har gjort det til et meget større problem, end hvad det egentlig er. Og at i Danmark er det af flertallet heldigvis åbne om det med at være gay. Vi er ikke i mål endnu, men vi er godt på vej. Men absolut, de fleste af jer vil opleve det som noget positivt at springe ud, ligesom jeg gjorde. Kontakt mig gerne, hvis der er noget, du har brug for at vide, eller bare vil snakke. Jeg synes, noget af det sværeste ved det her var, at jeg ikke havde nogen at snakke med det om. Og den her video har selvfølgelig intet at gøre med, at jeg undskylder for den, jeg er. Kærlighed og forelskelse kan ikke styres af, hvad andre tænker er rigtigt. Det ved man kun selv inderst inde. Og for jer vil jeg stadig være den Morten, som I har kendt i al den tid, I har kendt mig. Hold nu kæft, det blev godt nok lige pludselig seriøst, det her. Det er jo mærkeligt. Vi ses i næste video. Ha' det godt.